kæmpe en. Hej, nu skal vi prøve at lave The Jelly Challenge, og vi skal have en kæmpe stor skefuld af det her jelly. Så her ind i vores mund. Den skal være kæmpe, Eva. Ja. Så stor. Nej, ikke så stor. Okay. Så det her. Ej, hvor klart. Det er virkelig levende. Jeg tror, det største ved challenge. Nej. Okay. Ej, jeg skal nok tage op. Nej, jeg skal nok. Nej, jeg skal nok. Ej, jeg bare tage noget nyt for. Nej, der bliver ved med at ryge af. Ja, det er det. Okay, skal vi bare, nu prøver jeg bare med den her. Jeg kan lige tage bare en helt ny bid, altså, til min ske. Ej, hvor er det min. Okay. Nej! Okay, jeg er klar. 1, 2, 3. Og man må godt spytte ud. Må man? Ja. Okay. Hvis nu det bliver forklaret. 1, 2, 3 nu. Men det værste der, når man griner. Jeg vil prøve igen. Så den her gang ser jeg bare, om jeg kan sluge den. Min hånd. Bare hvad skal du? Ja. Det er virkelig levende, det her. Ej. Nej, hvor er det klart, mand. Nej. Det er min tur i quiz battle. Okay, det fylder egentlig meget, det man spiller ud på sig. Ja. Jeg har stadig et helt stykke lige her. Jeg tror, det må vi kalde en ansigtstest. Challenge. Det er sjovt, det bliver helt